bandet er mega fedt, fordi vi er mange forskellige mennesker. Ja, også det der med, at man ligesom kan spille sammen med nogen, der elsker musik ligesom en selv, og komme ud og vise, hvad man godt kan lide. Bare spil! Man så kender bandet, eller når man skriver sangen selv, og man lige får publikum med på den rigtige sang og den rigtige tone, så er det bare fedt, at man kan høre, at de klapper med eller synger med eller sådan noget, hvis man er heldig. Det er rigtig dejligt, det der med at få lov til at spille nogle andre instrumenter, man måske ikke plejer at spille. Ved musikholdet er en, at man sådan kan spille alt, det man har lyst til. Bare have det sjovt. Så er det bare, hvad han lige kan, hvor er grammeret.